Hej, mit navn er Chris, og velkommen tilbage til Ocean Dive. I dag der har jeg lyst til at slå et slag for vores tilbudssektion inde på vores hjemmeside. Fordi inde på vores hjemmeside, under tilbud, der finder du priser på produkter, der er rigtig, rigtig skarpe. For eksempel kører vi lige nu en kampagne på vores Phaser Finder. Og den koster normalt 1.000 mand inde hos os, og den har vi hakket ned i 699. Et andet bud på en rigtig, rigtig skarp pris, det er vores Wakefinder. De koster normalt et eller andet sted mellem 400 og 600 kroner ude hos konkurrenterne, og den har vi sat ned i 299. Vi har masser af størrelser, vi har masser af farver, så det er bare at tjekke, om der ikke lige er noget for dig derinde. Noget af det andet, du finder derinde, det er jo ting, som er sidste års model, eller vi har købt noget op fra nogle af de andre dykkercentre, eller nogle af de andre leverandører. Og det betyder, at vi tager nye varer og lægger op, og så sætter vi en super skarp pris på det. Det har vi kaldt spicy price, fordi det er næsten så billigt, man skulle tro, det var varmt. Og hvis du er til brugt udstyr, jamen, så har vi på vores tilbudssektion ligeledes en DBA-linje. Så du behøver ikke lede ind på DBA efter os. Du går bare ind på tilbudssektionen, klikker på vores link til vores DBA, og ind på vores DBA, der sælger vi brugt udstyr af forskellige slags. Vi er super skarpe på flasker, vi har billige flasker, vi har billige regulatorsæt, nyserviceret. Vores flasker er nytrykprøvet og i orden. Nogle gange sætter vi til og med en ny ventil på, hvis vi synes, den anden har været for dårlig. Så hvis du er ligesom alle de andre gode, glade danske dykkere, der leder efter en skarp pris på sidste års model eller noget brugt udstyr eller noget andet, så er jeg sikker på, at vi har noget enten på vores tilbudssektion eller på vores DBA, som falder i din smag. Jeg glæder mig til at se dig på nettet, i butikken eller på chatten. Vi snakkes ved. Hej.